Jeg mener, det kan være en ulempe for en dansk virksomhed at eksportere til det tyske marked uden kulturel forståelse og tyske sprogkundskaber, fordi det er, man simpelthen ikke har kendskab til markedet, og der er for stor forskel på partneren og en selv. En af de store fordele ved at have stor kendskab til tysk sprog og kultur, det er selvfølgelig, at ens partner, tyske partner, får en sikkerhed og en tryghed i de forhandlinger, man måtte have. Og det giver selvfølgelig også en selv en forholdsvis stor selvtillid.